Helene? Ja? Det forstår jeg ikke alt det her. Hvad går det ud på? Stjerner og sejlads og... Ja, hvad fanden? Det forstår jeg ikke. Nej, men det er faktisk også lidt spændende, du spørger, fordi umiddelbart tænker man, det er jo to verdener helt forskelligt fra hinanden. Men det, som er spændende ved det, er jo, at man har jo brugt stjernerne og naturen i tidligere tider som noget, man kunne navigere efter, når man skulle sejle langt. Altså, hvis vi er helt tilbage til vikingetiden og tider før det, altså man har jo sejlet. Sejlads er jo en helt vild gammel tradition, og man har brugt havene til at transportere sig langt rundt i verden, inden man overhovedet, inden kineserne opfandt kompasset. Og der har man brugt blandt andet solen til at finde ud af, hvordan man skulle finde vej. Så når man har sejlet afsted, så har man kunne bruge solen, fordi, jeg ved ikke, som du jo kender sangen, i østen stiger solen op, så ved man, at solen stiger op i østen og går ned i vesten. Og på den måde har man ligesom kunne finde himmelretningerne nord, syd, øst og vest, hvor man har kunne finde ud af, jamen okay, hvis jeg sejler her, så ved jeg, at tidligt om morgenen, så kan jeg bruge solen til at vide, at den retning er øst. Og når solen er ved at gå ned om aftenen, så ved jeg, at det er vest. Og så har jeg kunne bruge det til at navigere efter, hvis jeg har vidst, hvor jeg har været i forhold til. Men hvad har solen i forhold til? Hvad har solen med stjerner at gøre? Solen er jo faktisk en stjerne. Okay. Ja. Den er bare lidt tættere på end mange af de andre stjerner. Men alle de andre stjerner på himlen har man også brugt til at navigere efter. Faktisk så er der én stjerne, som jeg skal fortælle dig mere om senere, som hedder Nordstjernen. Det glæder jeg mig til. Den stjerne har man, ved jeg, at vikingerne har brugt rigtig meget til at finde ud af, hvordan de kom nordpå. Fordi mange vikingetogter, de foregik, så er de sejlet vestover måske, helt over til USA og sådan nogle steder. Og så har man brugt Nordstjernen til at vide, fordi så har man kunne kigge på himlen, så har man kunne finde Nordstjernen. Og ud fra den har man så vidst, jamen hvis jeg skal sejle vestpå, så ved jeg, at Nordstjernen den er nødt til at være på venstre side, på højre side af min båd, hvis jeg skulle vestover. Og så skal jeg have nordsiden hele tiden på højre side af min båd. Og når jeg så skulle hjem igen til Danmark og Norge, og hvor vikingerne kommer fra, jamen, så er de allerede nødt til at have Nordstjernen på venstre side af båden. Så på den måde har de kunne bruge stjernerne til at finde ud af, hvilken retning skal min båd have, når de ikke har kunne se land, men kun har kunne se de store hav. Giver det mening? Jeg tror, jeg får brug for noget mere forklaring, men det giver super meget mening lige til at starte med i hvert fald. Og altså, det er jo spændende, fordi stjernerne har haft kæmpe indflydelse på mange traditioner. Altså, man kan sige, at pyramiderne har jo også, altså, der har man jo også brugt stjernerne til at finde ud af, hvordan de skulle stå, og Stonehenge og sådan noget. Stjernerne har haft stor indflydelse på mange store ting, der er blevet lavet i tidligere tider. Men det, som faktisk er lidt spændende, som kunne være lidt spændende at gå i dybden med, det er sådan noget her, som hvorfor at lige Nordstjernen er noget, man kan bruge, og hvorfor den stjerne er lidt mere spændende. Det glæder jeg mig til at høre om, fordi jeg kunne mærke, at jeg var ikke helt inde i det. Det glæder jeg mig bare til at høre mere om. Okay.